Hej alle sammen, velkommen tilbage. Det er efterhånden et stykke tid siden, vi har haft Hotten med på kanalen. Ja, jeg tænkte i anledning, så ville jeg starte samme sted, som jeg gjorde sidst. Hvad der skete siden sidst? Der er kommet lys på. Eller LED-lys. For eksempel, ja, blå lygter foran og røde bag. Og så har jeg også blå lys under. Det kan man ikke rigtig se under, der er for lyst. En ting lidt, jeg vil bare bevise, for Gandløse, hvor jeg bor, eller Paraboret. Og så lidt snak om, hvad der skete siden sidst. Den har for eksempel været forsøgt stjålet, hvilket er derfor ikke rigtig har set den på kanalen. Jeg har ikke lige haft tid til at fikse den. Ja, jeg tænkte bare, lad os komme ud og køre. Jeg er faktisk overrasket over, hvor nemt den starter. Den har stået stille i et par uger nu. Jeg skal bare lige tænde nøglen. Og sådan startede. Nu ved jeg godt, at jeg har været ude at køre på den, men sådan var den også lige til at starte med. Ja, det er sådan rimelig meget udkanten af Gandløse, vi er i. Som I nok kan se, der er marker lidt over det hele. Så skal lige mig ind rundt. Jeg ved ikke, om I kan genkende det, men det var her, vi tester lidt småt fyrværkeri af og sådan noget, mig og min ven dengang. Der er bare kommet rigtig meget græs siden og alt det der strå. Jeg har forresten også fået sat sidestøtteben på nu. Det havde jeg ikke på sidst, det var kun central. Så lige sådan der. Og det var vist egentlig bare det, jeg har gjort ekstra ting. Og så er der kommet ny retlås på noget, fordi de jo så sparket den op. Det er også derfor, vi skal se, at styret er lidt skævt i forhold til dækket. At den skal lidt sidde sådan her. Fordi der er nogen, der lige har sparket den op. Så den er siddet. De lige sparket den vej sådan lige blevet skæv. Der kommer en cyklist, kan jeg se. Den piver lidt stadig. Som man nok godt kan høre, så er det ikke en totakter det her, det er nemlig 4-takter. Motor CR Hot 50 i stedet for PGO. Og så tænker jeg nok, hvorfor fanden købte du en 4-takter? Ja, jeg spørger det samme. Skal vi se, kommer ikke nogen. Jeg tror grunden til at købe den er, fordi den var billig dengang, og den bruger mindre benzin. Faktisk, eller hvad jeg har fået at vide. Men jeg har set i bagspejlet og fortrød, at det skulle nok lidt. Der ville jeg gerne have haft en 2-takter. Lige ud her. Kører efter ham her. Jeg ved sgu ærligt talt ikke, hvad den der piven er. Den har den været, siden jeg købte den. Og jeg var ikke lige selv ude og kigge på den, fordi jeg var et andet sted dengang, så jeg fik min far til at køre ud og hente den. Fordi jeg havde fået at vide, at den egentlig var god nok. Altså den kører også meget godt. Den piver bare lidt en gang imellem, når den lige er i lave omdrejninger. Kan se, vi bliver over helt bagfra. Og så kan vi dreje op her. Det var sidste gang vi var ude og køre, der punkterede dækket, så det er ikke lige frem, fordi jeg har haft så meget held med den her. Så kommer en trailer bagved. Det kan være, at vi kan nå ind ad vejen herover inden. Kører forhåbentlig lidt langsommere end os. Kommer en motorcykel, modsatretning. Jeg tænker, at vi skal ind ad vejen lige her. Ui, der er lidt højbump. Ja, som I kan se, den er egentlig ikke kørt så meget. Den er kørt, har den kørt cirka 2.000 km, da jeg købte den. Så jeg kun lige kørt det der 1300, så det er ikke fordi jeg har kørt så meget på den. Jeg kører okay på literen, så jeg har ikke rigtig haft nogle problemer med det. Det eneste problem, som sådan har haft med det, er, at jeg har brugt det her sted er ret langt væk fra den nærmeste tankstation. Nu er der 5-10 km derhen. Det var der, hvor vi satte knalderen den sidste video. Eller sidst jeg havde knalderen med, jeg den punkteret. Det er nok den, der er tættest på. Så er det den gamle ungdomsklub her. Der er skimmelsvarm, så det er derfor den lidt er revet ned og i gang med at bygge om. Skal vi lige se. Hvad var det, vi tænker mig at købe her? Så vi kører ned i selve det centrale, ikke Gandløse, eller midten, eller hvad man kalder det der her. Og bageren, der er den. Jamen, der på traileren. Skal vi se, hvad han gør? Nej.
Så der sparer den eneste købmand, der er her. Jeg tænker, vi kan da blinke den vej. Ja, der er også kommet ny blinklys på. Det var der også dengang. Men der er lidt spænding i det, så jeg ved ikke, om I kan se her, at den blinker ret hurtigt. Så der skal nok lige et nyt spændingsrelæ på, eller sådan noget. Blinkrelæ, tror jeg det hedder. Jeg tænker, vi kan køre noget forbi skolen og lige se, hvordan det ser ud dernede. Ja, I kan stadig høre, den piver lidt. Ja. Skal vi blinke ned her? Ja, gå ind. Jeg tænker lige, vi kører ind forbi skolen, der ligger derinde. Vi skal bare ind ad vejen her. Så har vi noget fodboldklub dernede. Og skal vi se, kører du med her? Ja, det gør du. Så har vi hallen inde bag i den store bygning der. Du kører videre, så kan jeg godt køre ud. Sådan derinde i det der, og om bagved. Der er noget. Så har vi selve skolen herinde. Har gået der 8 år, tror jeg. Jeg kan forbi her. Jeg ikke havde døren, jeg kendte det der. Jeg gik i folkeskole med. Jeg har ikke snakket med ham rigtig meget. Så der skulle lige lidt væk fra ham. Jeg tænker, at vi kan køre på stien herude. Der kommer lidt ja, ligger en ny væg, eller hvad kalder det, mur. Jeg kan godt komme forbi det der. Jeg tænker bare, vi kører op her. Så har vi, hvis du kører ud af det, der bliver kaldt skolestien, det her, der ligger en anden by siden af det her Slagslund, I nok kan se derude. Men ja, det her det er bare en lille mellemvej, og så kommer vi op forbi dækcenteret, vi har. Shit. Okay, den lyder lidt mere pivende, end den plejer, men den har også stået stille der en måneds tid eller sådan noget. Jeg ville gerne have været kørt ind der, men der kan jeg ikke komme igennem. Eller derom, så tænker vi kører udenom. Og så kan jeg køre op ad den sti, der ligger deroppe. Så den anden vej ned ved siden af skolen, og så kommer vi til dækcenteret her. Og har de fede bil. Fed nok ting det her. Det var også den jeg fik fikset dækket, dengang det punkterede. Der fik vi kørt forbi her. Jeg ved ikke om jeg filmede den anden del, hvor de havde glemt at spænde udstødningen fast. Så man kunne lige høre, at den var lidt utæt. Den lød fed nok, men man kunne godt mærke, at den havde ikke helt lige så mange kræfter, som den plejer. Selvom den har ikke normalt nogen kræfter overhovedet. Men jeg tænker, at vi følger med ind her. Og så kan vi køre op på stien, der ligger deroppe. Jeg ved om det egentlig er... Nej, det er nok ikke. Det er bare lige en, jeg kendte, men det tror jeg ikke, der er en, der kører derinde. Jeg tænker bare, at vi holder bag, for jeg gider ikke til at overhale og så køre dårligt foran den. Så nu kører vi bare ind til at se, hvor de skal hen, og så følger vi stien. Hun drejer der. Så er det en af mine gamle klassekammerater, der bor lige her på Vendervejen. Skal vi ikke skræmme hunden der, så tænker vi kører bare langsomt. Så de lige når forbi. De har måttet tage deres hus der selv, det vidste jeg faktisk ikke. Nå. Spændende. Som man nok kan høre, jeg har ikke været her i... Jeg er rent faktisk kører i en måneds tid heroppe af. Eller været i den her by i lang tid. Skal vi lige køre stille og roligt forbi hende her. Jeg gider ikke være den der træls person, der kører forbi, hasarderet forbi dyr og ulovlige og alt muligt. Altså, jeg vil gerne have haft tunet den her, men det er en 4-takter, så jeg gad ikke lige smide nye ruller i og sådan noget.
Så var det lidt nemmere at bare pille en skive, men det vidste jeg ikke dengang jeg købte den, at det var sådan, man skulle tune det. Jeg vidste godt, man kunne pille skiven, jeg tror bare også, at den her havde en skive. Jeg har nummer ikke. Kan vi lige køre forbi her. Kommer vi til en sø hernede, som vinters for et par år siden, der kørte vi rundt på den på cykel. Det tror jeg kommer til at gøre en af mine e'er skæve, eller sådan en fælde, den her noget. Så hedder de e'er på en cykel, det hedder vel nok. Så jeg ikke, hvor skal den der. Så tog vi den, det gjorde så også heldigt, når man faldt, men så tog vi den heroppe fra, der var så heller ikke alt det der græs. Så fyrede man bare ned, og så kunne man mærke lige pludselig, så mistede man bare alt traction, og så skred forhjulet bare ud. Og så gled man. Det var ret sjovt. Så når man prøvede så at køre der på, og det lykkedes nogenlunde, det var også fedt nok. Men hovedsageligt så faldt man. Så ja, tænker det, vi kan holde ind ved børnehaven. Kommer ikke nogen. Tænker jeg holder lige stille herinde. Så er vi klar igen. Ja, jeg kan egentlig også fortælle lidt om, hvis jeg ser YouTube og sådan noget med, hvordan de laver motovlogs og sådan noget. Jeg har bare kørt det helt billige setup, hvad man kalder det. Jeg købte den billigste mic adapter fra GoPro sig selv. Det skal vist være den, for den virker. Som sidder på siden af hjelmen, sat fast med noget velcro tape. Og så har jeg bare fundet den billigste sådan lavalier, jeg ved ikke hvad det hedder, mikrofon. Kostede 100 kroner, og så har jeg smækket den på. Og så har jeg bare tapet den rundt i hjelmen og lagt den sådan, så den var 1,8 meter, tror jeg. Så der er rimelig meget ledning. Og det er så bare at køre hele vejen rundt i hjelmen, for at det kunne være der. Og så har jeg en, skal vi se. Den hjelm, jeg bruger, det er den der gamle fra T. Hansen med Bluetooth i. Det er musikken stadig virker. Ja. Den virker egentlig fint nok. Det eneste er bare, at den har jo det der flip-up-funktion. Det kan jeg ikke rigtig få til at virke, når jeg har ledning i til mikrofonen. Det er det eneste, hvis jeg skal selve flippe hele visiret op, eller hele kæben, hvad man kalder det, så skal jeg plukke mikrofonledningen ud, men så kan I alligevel ikke se noget, og så giver det jo ikke rigtig mening, så for den skyld gør det ikke rigtig noget for mig. Jeg skal lige blive overhældt her. Nej. Ja, så har jeg bare kørt, så fordi den har Bluetooth i sig, så har den sådan, allerede sin mikrofon i hjelmen. Så har jeg bare tapet den der anden mikrofon fast på den mikrofon, sådan så de kan begge to sidde samme sted foran munden. Så hvis jeg rent vil snakke med nogen, så sidder mikrofonen der også stadig samme sted. Det er forbi bussen her. Ja, altså det eneste problem med den var, at den der vindhætte, den sad meget løst fast, så den var også lige nødt til at tage fast på mikrofonen, for den faktisk blev siddende. For ellers var jeg sgu bange for, at den faldt af, mens jeg kørte, og så tror jeg, der vil komme endnu mere vindstøj, end der er lige nu, for jeg tror allerede, det er rimelig slemt. Jeg tænker, vi kan køre sådan udenom, så vi kan komme ind bag nogle af stierne. Okay, den bruttet. Ja. Sygt nok. Jeg tænker, vi kan køre op på den der børnehave og så forbi der, så man kan møve sig forbi. Jeg kan ikke lige huske, hvor tæt bommen sidder der. Kommer der biler op. Så vi se, om vi kan få dem ud. Nej. Jeg skal ind herovre.
Lad bare ham der køre forbi. Sådan der. Jeg kunne godt have nået det, men der var også lige ham der gik der. Jeg tror måske han troede at jeg ventede på ham. Jeg ville lige lade ham gå forbi, og så samtidig med bilen, så jeg ikke kunne direkte ind for nogen. Jeg er faktisk lidt irriterende, at vi sidder noget. Sådan der. Jeg siger, jeg kan komme igennem her. Jeg kan ikke lige huske, hvor tæt det sidder, det her. Kan lige sådan der, jeg er igennem. Og det er den trækker ikke helt så godt op ad bakke. Kommer vi op her siden af. Hvor skal vi køre herned? Vi kunne køre over græsset, men det tror jeg måske ikke gik givet til. Kører bare noget forbi her. Nu skal vi komme op forbi den gamle klub. Nu se. Kan jeg lige finde ud af, hvor vi kører derhen bagefter. Så kommer vi tilbage til der, hvor vi var før, bare fra vejen ved siden af. Plus kan man ikke køre igennem her? Nej, det kan man ikke. Det hørte de ikke. Så har vi kirkestien. Nej, det var den, der var der lige før. Det er bare sådan en god sti, der går forbi ved siden af kirken, som fører forbi skolen. Men der er fyldt med brosten, eller ikke brosten, en småsten, så jeg kan ikke køre igennem der. Der skrider den lidt for mig. Jeg har brugt et par gange sammen på cykel. Det er ikke så nemt. Så har vi klubben her. Ja, og det var så vejen der, vi kom ned af. Det vil jeg sige. Kunne køre tilbage igen og bag her. Jeg tør ikke lige køre derind, for jeg tror måske godt, der kan ligge med det glas eller vejarbejdsting, eller hvad hedder det, sten og sådan noget, der kan jeg gå i dækket. Det vil jeg rigtig gerne undgå. Ja. Hvad er det derovre? Nå, det er måske bare de gamle at plante lidt forskellige planter, sådan så der har de tænkt sig, at alt skal være overgroet. Det giver da ikke mening. Det er det nok ikke. De plejer at holde krammermarked her. Og lidt forskellige. De havde for eksempel krammermarked for et par uger siden, tror jeg. Så købte jeg en subwoofer til at smække bag en bil. Så mangler jeg bare bilen, men det er en anden mindre detalje. Ja. Hvad er fremtidens planer egentlig? Skal jeg tænke... ja, sidst I så mig, der var jeg lige ud af 9. Der sidst jeg kørte knallert. Ja, var det efterskolen? Det kan jeg faktisk ikke huske. Nej, det var nok efterskolen. Hvor jeg lige blevet... Det var halvvejs der. Det var til nytår. Eller juleaften. Vi kørte den 22. december, tror jeg, der vi kørte lidt, for den blev lagt op. Skal vi komme forbi her? Nu har jeg glemt at slå blinklys fra. Ups. Den blinker jeg lidt underligt, den her. Ja, fremtidens planer. Der var jeg på efterskolen. Nu har jeg haft et sabbatår, hvor jeg har arbejdet i en biograf. Det er jeg færdig med om en måned. Det er den første i dag. Altså 1. juni. Ja, juni hedder det. 6. Og så er jeg færdig den 28. juni, tror jeg. Det er min sidste arbejdsdag. Så jeg er lige 28 dage, så jeg er færdig. Så holder jeg lidt sommerferie. Håber jeg kan få lagt nogle flere videoer ud der. Der var et hul. Meget stort hul der. Så man kan lægge flere videoer ud. Måske lidt mere knallert video, hvis jeg kører på den. Ellers må det blive efter sommeren. Ja, jeg kommer netop til at flytte, eller nemlig til at flytte til Vejle. Ja, det er lidt langt væk. Det her, det er en sydlig Nordsjælland. Det andet, det er Sydjylland. Det er lidt langt væk, men har det venner og familie derovre og synes det virker federe. Og så gå på skolen der, erhvervskollegiet, eller ikke erhvervskollegiet, Syddansk Erhvervsskole, tror jeg den hedder. Så vil jeg gå der som automekaniker. Og ja, tage den EUX, så det tager 5 år. Hvor kører vi herfra? Det kunne være, at vi skulle prøve at køre de der stier, der ligger herhen.
Der fik jeg lige foden fast. Se, skete der noget? Nej. Kom lige lidt for langt ned med foden, så den lige greb fat i jorden. Ja. Hvor kommer jeg fra? Når jeg flytter til Vejle, så tager jeg uddannelse der. Så kommer jeg nok til at se knalleren lidt mere, for så har han forhåbentlig, hvor jeg bor. Lige nu bor jeg på Amager, så det var der, den blev forsøgt stjålet. Meget stereotypisk, men... og så har han bare holdt hos min far siden her i Gandløse. Og så fik jeg så min nabos hjælp til at fikse den. Jeg fikset det meste af det, jeg kunne, og købte delene, der skulle fikses og sådan noget. Sådan så ja, retlåsen for eksempel virkede. Der er det lidt træls, at man skal have købt et nyt låsesæt til 800 kroner. For at skifte den der tankdækslet og den til hjelmrummet. Når du kun er den der i stykker. Ja. Og den fejlede ikke noget før. Jeg havde alle 3 nøgler og det hele. Så det er ikke fordi jeg har brug for det på nær lige, at de prøvede at åbne den. Jeg tror både de har haft en skruetrækker i. Jeg kan ikke komme forbi der. Så må vi lige køre på hver fortog. Jeg tror måske både de har haft en skruetrækker i, og så har de sparket retlåsen op på det hele. Og de har haft... jeg kommer forbi her. Og så har de haft rykket selve lygtehuset af. Så det er rigtigt, at jeg har fået ny skjold foran. De to, den der holder lygten, så hele skjoldet foran. Det er nyt, fordi det var blevet flækket, fordi de hedder det af. Kommer forbi her. Men ikke kører, vi kører den vej. Så kører vi ned forbi, ja, der var vi kørt forbi før. Ja, lygtehus blev reddet af, og så var jeg nødt til at skifte og sådan noget. Og så tænkte jeg, så kunne jeg lige så klart sætte Angel Eyes på, når jeg alligevel havde det skilt fra hinanden. Så puttede jeg det foran, tænkte jeg, så kunne jeg lige så klart putte det bagpå. Så puttede jeg det bagpå, og så købte jeg det LED-bånd under 2 gange 60 cm rør. Så nu er det en okay mængde på. Jeg har ikke lige selv set det udenfor i mørke. Jeg har kun set det indenfor. Der ser det sgu meget pænt ud, men jeg ved sgu ikke lige, når jeg har ikke set det udenfor. Forventer også det er pænt der, men har ikke prøvet det. Jeg kan kun lige se det inden for en mørk garage, hvor der ser det udmærket ud. Nu har vi jo stort set lavet i hele Gandløse. Vi kan jo lige køre den sidste vej, vi mangler. Godt, man måske synes jeg kører lige tæt nok på, men sådan er det. Skal vi lige til højre heroppe. Må vi køre til venstre før? Der kommer ikke nogen her. Jo, der kommer en. Ja. Hvor var det? Nå ja. Så puttede jeg noget lys på, for jeg tænkte sådan, det er noget, jeg gerne ville have haft på i lang tid. Jeg ville også gerne have haft det dengang med, vi kørte sidst. Jeg har bare ikke, haft pengene til det. Nu har jeg jo et arbejde, så nu har jeg jo tjent penge nok til det. Og så de penge skulle også hovedsageligt gå til en lejlighed, hvilket de også gør. Jeg har sparet en god del op til lejligheden allerede. Ja, så startede jeg nok med at bo på deres erhvervskollegie derovre, så det er ikke fordi, jeg skal til at bruge så mange penge, og jeg er kun 17 lige nu. Det er gratis for mig indtil jeg bliver 18, hvilket bliver i september, så jeg har det godt og vel næsten 2 måneder, når hun er damen igen. Hun er bare der nu. Så. Skal lige køre vejen herover. Der er et massivt hul igen. Jeg kan ikke engang huske, hvad der er på den her vej. Er det bare boliger? Jeg ved, der er noget juletræs ting herinde bagved. Jeg ved ikke, hvad der er på vejen deroppe. Jeg har sgu ikke lige været i lang tid. Jeg tænker måske bare, at vi kan lave en gennemgang af tingene, så I kan se det. Jeg viste jo lidt før, men der kommer ny den her benzinkapsel, cap låg. Så der kommer ny låsen der, fordi at den her skulle skiftes, fordi den der pæl, der sidder inde i retlåsen, knækkede. Så kan jeg nok se, at styret er en lille smule skævt. Hvis jeg holder den sådan lige nu her, så styret så lidt skævt. Så det er derfor, det ser også lidt skævt ud på videoen, tror jeg. Fordi det sidder ikke helt lige, når jeg kører lige. Så er der, ja, som sagt, kommet... jeg har fjernet den her, det havde jeg også sidste video. Så er der tape på skruerne der. Bare fordi, så er det ikke, det er lidt pænere, jeg ved ikke om det er lovligt. Så der kommer ny blink på, men de laver lidt, spænding, ting, så de blinker lidt hurtigt. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Nå, jeg skal lige have sat strøm på, for ellers så virker det sgu ikke.
Nå, I kan nok se den blinker lidt hurtigt. Den der går forbi. Men når jeg sætter katastrofe på, så er det normal fart. Kan I se. Jeg ved sgu ikke lige hvorfor. Om det er 2 relæer. Så det samme her. Almindelig, hvor den er meget hurtigt på den ene. Ja, alt her er standard. Det er ikke fordi den er kørt så meget, som jeg snakkede om tidligere. Jeg har stadig kort lang lys. Det er ikke særlig godt. Der skal nok sætte en LED-pære i. Det har jeg ikke fået gjort. Og så glemte jeg at sætte det der klistermærke på. Jeg kan også se, det er blevet underligt, for jeg putter lim på. Men det ser jo ikke ud. Og så ledningerne bag. Men jeg glemte at sætte et sort klistermærke på her imellem. Men jeg er på en måde lidt glad for det, fordi jeg tror, det blokker ret meget lys. For hvis man kigger bagpå, så vi kan starte den. Kigger bagpå her. Den tager en del af lyset. Og ikke er noget. Men så kan man jo altid lige gøre sådan der. Og så er der så rød lys bag. Men så kommer der lidt ulovligt, hvis der er politi og sådan noget, så der bliver lys foran. Jeg ser stort set aldrig noget politi her i Ganløse, så det er ikke noget problem. Men stadig bare en ting i regel, bare for at undgå det. Og så er der også lys i kontakterne i sig selv. Det kan I nok ikke rigtig se. Og så er et LED-lys under her. Men det kan man ikke rigtig fornemme. Man kan se det lidt. Så vi skal slukke den. Det er ret varmt i dag. Jeg har en trøje på. Det er ret nok, når man kører, fordi så er det ikke for koldt, når man bliver blæst igennem. Men hold kæft, det er varmt, når man står stille. Ja, som sagt, der kom med sidestøtte fod på før. Sidst var det bare den her. Så jeg er nødt til at gøre det sådan der hver gang. Jeg ved godt, den står lidt mere robust, men det er lidt federe at have den på den her. Og det er nemmere at sætte den der. Og der er en helt standard kickstarter her. Der er lidt revner her i skjoldet, men det tror jeg er meget normalt på dem. Så den er, jeg vil selv sige, at den er okay stand. Den er fra 2020, så godt og vel 4 år gammel. Jeg ved ikke, om den kom ud i 19. Jeg købte den ikke for ny. Jeg købte den af, hun har haft den et års tid. Så det kan godt være, at den er 4 år gammel nu. Har ikke rigtig haft nogle problemer med den, som den er skyldig. Kun at nogle andre er skyldige. Det eneste problem er, at den piver lidt hernede. Jeg tror måske bare, det er skjoldet eller bæltet derinde. Nu sætter jeg min hjelm i. Den er lidt beskidt. Den trænger nok til at blive vasket. Det har jeg ikke fået gjort i et stykke tid, for jeg ikke rigtig har haft tid til det. Fordi jeg ikke har været der. Så de gange, hvor jeg har været der og haft tid til det, vil jeg hellere køre på den, end jeg gider vaske den. Jeg har 3 nøgler med. Nu har jeg bare sat 2 af dem på, fordi jeg gider ikke til at køre dem på selve nøgleringen, når jeg ikke går køre på den til dagligt. Så jeg mangler en bold der, så den skal nok lige sættes på et tidspunkt. Jeg ved ikke, hvor den er blevet af, så jeg skal nok købe nogle nye. Den er til salg, hvis I vil købe den. Jeg tænker nok 8.000, men jeg ved godt, det er lidt højt sat. Men jeg synes ikke rigtig, der er noget for galt med den. Der kommer nye ting på og sådan noget. Så ja, men ellers giv et bud. I kan skrive på min Instagram, hvis I er interesseret. Nå ja, der er også forresten passager fodstøtter på, eller fodhviler på. Jeg bruger dem ikke. Jeg har brugt dem få gange, hvor jeg har kørt med nogen. Men jeg synes, at der er lige lovligt småt nok til at køre 2. For så kan man jo sidde hele før fremme her. Jeg sidder de jo bagpå. Så vil jeg skulle sidde sådan her og køre, og det synes jeg er lige lovligt tæt nok på. Jeg plejer at sidde her i stedet for. Så jeg sidder og vasker med røven lige på den der cykling der. Og den skjold, der sidder her. Eller plastik. Lidt ubehageligt. Ja, den har stilnummer inde bagved der. Fejler ikke noget, som jeg kan sagtens læse det. Der er ikke olieblandet derhen bagved, for det er en 4-takter. Der er dog sat sikringsboksen til lyset. Den sidder lige derinde på stillet. Ja, den er også lidt rusten, den der måske. Eller, nej, det er bare beskidt, ser det ud til. Ja. Det kan godt være, at den måske trænger til lidt nye fjeder og sådan noget, men det er jo ikke fordi, det er vigtigt. Den er ikke gået i stykker, den virker fint. Og nu har den jo også fået den her, som er helt ny. Kommer motorcykel. Okay. Lige nu er det bare mig. Jeg har bolden til den her. Den er bare lidt svær at sætte i, fordi den sidder så meget i spænd. Det er bare uden lat at sætte den i, men den sidder der. Jeg har også den originale plastikting bag i. Hvis I hellere vil skifte den om. I får stadig dem der med. Eller de nye lygter med, men I kan få det gamle på, hvis I hellere vil have det gamle på. Ja, hvad mere? Der er, når jeg spejler her, der er sådan nogle 2 runde spejle. De er ikke så pæne, men dem får jeg også med, hvis I køber dem.
Jeg har ikke noget at bruge dem til. I kan, hvis alt efter hvad I køber om, så kan I være på sagen. I får en halv liter eller en halv flaske motorolie med til den. Kommer an på, om jeg køber noget andet, der er 4 takter, der bruger samme olie, eller om jeg bare skal af med den. Hvis jeg bare ikke får den med. Okay. Jeg tror lige holder en pause, det skulle faktisk helt varmt, så jeg sætter den lige ned alligevel. Så lige hjelmen af og lige holder en lille pause, så vender jeg tilbage igen. Velkommen tilbage. Nu har jeg lige holdt pause. Jeg var så dum og glemte at tage ekstra batterier med, så jeg kan se, at den er på 8%, så jeg håber, den lige holder til vi kører hjem. Jeg tænker, vi kører hjem med nu, når jeg kørt det vel, godt og vel 3 kvarter, tror jeg. Næsten en halv time, 3 kvarter. Jeg tænker bare, at vi vender hjem af. Det kan være, at den går ud undervejs. Jeg ved ikke lige, hvordan batteriet har det. Der var næsten fyldt op. Var det? Nej, jeg tror faktisk kun var helt fyldt op, da jeg kørte. Jeg glemte lige at tage det nye batteri, der sad i tøropladning. Den tager sad også tøropladning, men jeg tror bare ikke, den havde lige så meget strøm, som den anden havde. Der er faktisk noget selvstart på. Den har ikke valgt at bruge den her video, fordi den er nogle lidt funky, men det kan være, den virker. Den virkede udmærket. Jeg synes bare, det er lidt sjovere at kickstarte den, så det er derfor, det jeg plejer at gøre. Okay. Der er også lige, ja, nu kan I se, der kommer 2 mere, men der er lige kørt en hel gruppe cyklister forbi. Kommer lige de 2 sidste. Der er, ja, det er cykelrytter, eller hvad man kalder dem. Der kommer der flere. Kom lige sådan hele midtergruppen kom. Der kom lige et par stykker. Tror jeg lige, da vi begyndte at holde pause. Så jeg ikke om vi nåede at se dem. Der er hul. Ja, så kom der resten der, tror jeg. Jeg tror ikke, der er flere efter det. Jeg synes virkelig godt, at Egedal Kommune kunne fikse deres veje, eller hvad man vil kalde det. Jeg ved ikke, om I har set alle de der huller, der bare ligger. Kommer en cykel mere der. Han ligger lidt bange bagud. Der er et hul igen. Skal lige over her. Nok bare ind med den hyggetur dernede. Jeg tænker, vi skal dreje ind af her. Bare det er sikker på, at der ikke kommer nogen ned fra. Eller der ikke. Ja. Jeg håber, den lige holder det sidste. Jeg vil blive lidt træt af, at den lige går ud på den sidste vej her. Men det må jeg nok bære over med, hvis den gør. Der var hende med damen med hunden igen. Jeg håber, I har nyt videoen, se med hele vejen. Det var lidt rodet måske, men det var bare hovedsageligt en test for at se, om selve mikrofonsetuppet virker. Skriv gerne i kommentaren, hvad synes I om det? Noget, hvis I selv har haft nogle erfaring med det, om mikrofon og sådan noget indstillinger. Skriv gerne, hvis I synes, det er noget bedre. Det er en meget billig mikrofon, for jeg bare gerne vil have det til at virke. Det kan jeg godt være, at jeg bruger lidt flere penge på den på et tidspunkt. Jeg vil bare gerne lige have det basics til at virke, sådan så at, jeg rent faktisk kan filme, fordi sidst jeg havde den, det var sådan, hold kæft, han havde varmen for på. Og sådan en ting, der var lidt træt sidst, der var det jo, den sad her foran på hernede, så der fyldte jo knallerten og ikke mig. Kommer 2 motorcykler der. Det ser også rart ud at stå oppe. Der følte jo den, så det var lidt kedeligt. Jeg kunne ikke høre mig snakke. Jeg tror ikke engang, jeg snakker indover. Der lagde jeg nok måske bare noget musik, tror jeg. I kunne nok godt høre mig lidt, fordi vi snakker højt. Men det er ikke fordi, at det sådan hovedsageligt var, fordi I kunne høre mig. Ja, jeg er hjemme nu, så jeg tænker bare at sige tak for i dag. Tak fordi I så med. Håber, I vil se en anden gang, og vi ses.